dag er det den 42. video. Det er altså 84 dage. 84 dage, jeg har været i gang. Hver anden dag. Vi er snart på 100. Det er sgu lidt vildt. Min kammerat Holger, han har lige købt en båd. Så nu er han nede på havnen og sætter den i stand. Så spurgte han, om jeg ikke ville komme og hjælpe. Og jeg har altid drømt om selv at få en båd. Så det her, det er nok det tætteste, jeg kommer på lige at komme ned og hjælpe ham lidt. Så båden skulle ligge over på den anden side eller andet sted. Så skal vi bare derover. Der er virkelig mange. Jeg ved ikke, hvordan den ser ud. Hej Holger. Hej så. Er den der? Yes. Hvordan kommer man på? Skal man bare hoppe? Ja, hvis du kan få været, at du er gammel gymnast, Anders, så bare... ja. Der er fandme rodet lige noget. Ej, det er okay. Der er meget plads. Nej, det er så plads i vand. Den ser meget mindre ud, når man lige er derude. Du kommer helt frem i stævnen, Anders. Det ligner, det er en helt stor båd. Kan du se det dernede fra? Ja, ja. Altså, der er meget plads herfra. Hvad er det for en båd, det her? Det er en spækhugger. Ja, for 73. Det er fandme en gammel sag. Vi skal i gang med arbejde. Hvad skal vi lave? Nu er vi lige i gang med at gøre lugen ren her. Skal vi have fjernet skideskællerne herude? Små ting med rækken, der lige skal justeres, så den kan blive lynhurtig, den båd her. Det var ikke helt så meget, vi fik lavet på båden. Vi fik en lille, og så fik vi set den. Det var en fin en. Farvel Holger, tak fordi vi må se din båd. Ja, det var så lidt. Det var hyggeligt. Det er lørdag i dag. Og der er ikke rigtig flere planer. Det er bare lige lidt afslapning. Og det er faktisk bare rigtig dejligt. Vi ses bare igen på tirsdag. Hej.